Hej, mit navn er Eva, og jeg kommer fra Rudersdal Balletskole. I den her video skal vi lave en tang du med 2 hænder i stangen. Hvis du ikke har en stang derhjemme, så kan du bruge en vindueskarm eller en stol. Og hvis du heller ikke har mulighed for det, så kan du prøve at gøre det uden at holde i noget, og dermed også øve din balance lidt mere. Vi starter i første position og armene nede. Godt. Og vi starter frem. Halv, stræk, halv, ind, halv, stræk. Og til siden. Halv, stræk. Og tilbage. Halv, stræk. Indtang det til siden. Og frem. Og til siden. Og en plie. Vi gør det helt bagfra. Halv, stræk. Og til siden. Og frem. Og en tang til siden. Tilbage. Til siden. Og en plie. Så skal vi gøre det hele med venstre ben. Vi starter frem. Til siden. Tilbage. En tang til siden. Frem. Og en plie. Bagfra. Til siden. Frem. Tang du til siden. Tilbage. Til siden. Plie. Og vi er færdige. Tak fordi du dansede med.